Vands hårdhed. Undersøgelse af vands hårdhed i Våle og egnethed til ølbrygning af Lars og Christian Riis Malling. Ja, lad os lige gå videre. Formålet med forsøget her, det er at undersøge, hvor hårdt vandet i Våle er. Og det gør os i stand til at finde ud af, om hvorvidt vi skal bruge det vand Lars har ude i Våle. Om det er for hårdt til ølbrygning. Og hvis det er det, så skal vi i hvert fald ikke bruge Lars' øl, eller vand. Vands hårdhed afgøres af andelen af calcium og magnesiumioner i vandet. Derfor skal vi finde ud af, hvor meget der er i vandet. Og det gør vi ved at vi ligesom har vi skal bruge nogle forskellige ting til det. Og det gør vi. Vi skal bruge noget EDTA, og vi skal bruge noget spur, og vi skal bruge normalt vand, både kogt og normalt postevand. Så skal vi bruge noget buffer og noget indikator, og så skal vi bruge ETA'et til at putte vandet ned i. Og grunden til at vi skal bruge vandets normalt vand og så kogt vand, det er ligesom fordi vi skal finde ud af vandets hårdhed, når det er normal temperatur. Og så når vi har kogt det, så forsvinder noget af calciumionerne, og altså så ændrer vandet sig, og så får vi en lavere hårdhed i vandet. Og på den måde kan vi ligesom finde ud af, om hvor hårdt vandet egentlig er. Og vi bruger 50 ml vand til vores prøve, altså begge prøver med koldt og kogt vand. Og det hælder vi så op i en konisk kolbe, hvorefter vi tilsætter 10 ml buffer. Og det gør vi simpelthen for at holde vandet basisk, så vi kan være sikre på, at vores EDTA reagerer efter den hensigt. Og derpå putter vi en meget lille smule indikator ned i vandet, ikke særlig meget. I kolben putter vi sådan en magnet i, og den har vi så sat ovenpå sådan en ting, der ligesom skaber spændinger nedenunder, som gør at vores magnet den fiser frem og tilbage. Og det gør ligesom at de magnesium og calcium ioner vi har i vandet, de reagerer med det ETA vi har hældt i. Og det gør simpelthen at vores vand det får en rød farve. Og det udfører vi så 2 gange de forsøg her, for ligesom at få nogle for at ligesom kunne sammenligne vores resultater sådan sikkert. Ja. Ja, og hvis vi lige kort skal se på de kemiske processer, der sker, når vi koger vores vand, så sker der det, at der dannes noget CO2 selvfølgelig, og så dannes der sådan et bundfald af calciumkarbonat, som så gør, at mængden af calcium og magnesium falder i vores kogte vand. Og når vi så tilsætter noget EDTA til vores vand, så sker der det, at det reagerer med calciumionerne og magnesiumionerne, først med calciumionerne og derefter magnesiumionerne, og danner en ny kompleksion, så vi ved at se på den forskel, der kommer, kan se, hvor meget calcium og magnesium der er i vandet. Yeah. Det første forsøg, vi lavede, der gik det lidt galt, fordi vi kom til at dryppe alt for meget i på en gang, og derfor så lavede vi det om. Og bagefter så lavede vi så 2 forsøg med postevand, og så kunne vi kun nå 1 forsøg med kogt vand. Men vi kan allerede her se en meget tydelig forskel. Ja. Og de formler, vi bruger til vores beregninger, der vi kender vi finder stofmængden, og vi kender vores volumen og vores koncentration, og udregner dem efter de formler, man ser. I vores første forsøg med postevand, der hældte vi 8,5 ml i, og det giver så en molværdi på 0,000085 mol. Og så dividerer vi det med vores, som vi kan se heroppe, så dividerer vi det med vores volumen for at få vores mol per liter værdi. Og når vi så kender det, så kan vi dividere vores mol per liter værdi, vores koncentration, med
den her, den angivende talværdi her. Og det giver så en vands hårdhed på 9,55. Og vi gør det samme med vores kogte vand. Jeg springer lige forsøget over med anden forsøg postevand, da de to resultater var meget tæt på hinanden. Og der gør vi det samme. Og der kan vi se, at vores mol bliver mindre, fordi vi drypper mindre EDTA i, og derfor bliver vores koncentration af mol per liter også mindre i vores kogte vand. Fordi vi skulle bruge mindre EDTA for at fange alle magnesium- og calciumioner. Og udregner vi det igen, så får vi en værdi på 6,85 graders hårdhed i vandet. Og hvis vi konkluderer på det, så kan vi altså se vores tabelværdi, som står på side 135 i vores kemibog, at mellem 4 og 8, der er vand blødt, og mellem 8 og 12, der er det middelhårdt. Så vores postevand, det er altså middelhårdt, før vi koger det. Og efter vi har kogt det, får vi en blød værdi. Det skulle lige være.